Der er kaffe på kanden, eller sagt lidt mere præcist, frysetørret kaffe i plastikkruset og vand i elkogen. Gitteren døber sin lange hals. Dybt ned i øllet, så synger den. Brøler som lørdag aften ved en pølsevogn. Der er en god stemning. En uformel stemning. Man ved ikke rigtig, hvad der foregår, når man selv læser det, men så er det som om, han har nogle sætninger, som ligesom vækker en. Han har lidt fandenibolsk, lidt punket udgangspunkt, jeg skriver. Vi er til Poetry Jam på Nikolaj, arrangeret af Udtryksposen. I et lille mørkt lokale på loftet over biografen fremføres forskellige artede digte. Styr mig, forfør mig, se mig i øjnene, tag mit blik. Så stille, det er blot et lille stik. Mærk min glæde, dræb min sorg, for i morgen er jeg væk. Jeg har gjort, som jeg plejer. Lige fra deres helt egne til lidt mere kendte af Dan Tyrell. Og den weekend lige efter Daddy, og så er det, du har sagt det. Og pladen er løbet ud. Jeg ved det godt, alt sammen. Og jeg ser stadig ikke på dig, men på nabohusets ubevægelige tagryg. Og tager den enkelte glemte kop med ud i køkkenet og vasker den af, før jeg går. Og egentlig ikke ord, men tanker og den her indforståelighed mellem to mennesker, der elsker hinanden, eller måske ikke elsker hinanden. Hvordan det kan få så meget frem, det synes jeg er spændende. Nogle er skrevet i en brandert, mens andre er mere strøtankeagtige, med fokus på ordets hastighed og sprogets indbyggede lyde. Slider krop mod asfalt, kras. Kroppen går sin vej, venter ikke på nogens ven eller på nogens barn. Barnet sidder derhjemme foran mikrobølgeovnen om lidt. Vent med at kaste, min fod sidder fast bag en knast. Kejserkastanjemanden siger, N.U. Lidt efter flyder gaderne med rød kastanjegærning. Men det hele er ikke bare ord. Midt i en pause griber en ung mand ud efter en guitar i et hjørne og begynder at spille. Han er dygtig. Der snakkes ufagtigt videre om digte, kunst og livretter. Imens de bløde toner fra gitaren fungerer som en slags underlægningsmusik. Jeg lader det være mit stikord til at trække mig tilbage, for det er et ellers så hyggeligt arrangement. Men har du noget på hjertet, ligegyldigt hvad, så synes jeg, at du burde kontakte Udtryksposen eller komme til en af deres månedlige poetry jams.